Hej alle sammen og velkommen til vores film omkring det økonomiske kredsløb. I vores film har vi givet de forskellige titler og roller, altså henholdsvis husholdninger, butikker og virksomheder og den offentlige sektor. Husholdninger har vi givet rollen til familien for Bryggen, butikker og virksomheder har fået rollen som Føtex, og den offentlige sektor har fået rollen som Helle Thorning-Schmidt og Lars Løkke Rasmussen. Det økonomiske kredsløb er en cyklus, der beskriver, hvordan pengene bevæger sig rundt i samfundet. Hvordan kan husholdningen påvirke butikkerne og virksomhederne og omvendt? Hvis familien for Bryggen, altså husholdningen, går ind i Føtex, altså butikker og virksomheder, og køber varer som f.eks. en shampoo, 2 poser chips, 3 sodavand og en bøf, giver det et beløb, hvoraf momsen går til staten, og det resterende går til Føtex. Hvis I er i tvivl om, hvad moms er, så kan jeg fortælle jer, at moms er en afgift, som man betaler på alle varer. Lige fra en pose æbler fra supermarkedet til en klipning hos frisøren. På den måde påvirker husholdningen butikker og virksomheder. Hvis man vender den om, påvirker butikkerne og virksomhederne husholdningen på den måde, at f.eks. vores forældre, der arbejder for at tjene penge, som de tjener i butikker eller virksomheder, køber og forbruger i butikkerne og virksomhederne. Altså, hvis Linse Kessler fra familien for Bryggen arbejder i Føtex, tjener hun penge og får løn, som efterfølgende kan bruge på blandt andet mad, tøj, fritid osv. Jeg vil så fortælle om sammenhængen mellem butikkerne og staten. Vi har Helle Thorning-Schmidt og vi har Føtex, og de er så staten og virksomhederne. Vi har Føtex, som der er en virksomhed, og de får pengene fra kunderne, der køber varer. Af de penge, som Føtex tjener, det vil sige virksomheden, så skal de betale skat til Helle Thorning. I dette eksempel kræver Helle Thorning 45% i skat. Lad os så sige, at Føtex tjener 50.000 kroner på en måned. 45% af det beløb, det vil sige 22.500 kroner, skal betales til staten og Helle Thorning. Pengene, der er blevet betalt i skat, de bliver brugt på f.eks. hospitaler, byer, skoler osv. 55% af indtjeningen, som Føtex har tilbage, bruger de på f.eks. løn, køb af nye varer og forbedringer i butikken. Nu hvor vi ved, hvad virksomhederne giver til staten, hvad giver staten så tilbage? Det kan være, at staten køber nogle ting for Føtex, eller de virksomhederne. Staten giver os nogle penge, hvis nu Føtex skulle komme i krise eller være i underskud. Ved at hjælpe virksomhederne i krise, fortsætter de, og det er en fordel for samfundet. Denne måde sikres det også, at der overholdes en balance i samfundets økonomi. Jeg vil nu fortælle sammenhængen mellem staten og husholdningen. Udover at husholdningen giver penge til butikkerne, som i dette tilfælde er Føtex, som giver penge til skatten, altså Lars Løkke og Helle Thorning, så betaler husholdningen, som er familien for Bryggen, også penge i skat ud af deres løn. Det er altså godt for statskassen, når der forbruges meget. Hvis forbrugerne i stedet vælger at sætte pengene i banken, mister staten indtægter. Der er mange forskellige skatter. Der er indkomstskat og ejendomsskat, kommuneskat og kirkeskat, formueskat og selskabsskat. Og så er der alle de indirekte skatter, som f.eks. moms og punktafgifter, der lægges på varer og tjenesteydelser. Tjener du lidt penge, så betaler du ca. 33% i skat. Men derimod, hvis du tjener mange penge, så kan det være, at du skal betale helt op til 57% i skat. Så hvis du for eksempel er advokatfuldmægtig, så tjener du ca. 50.000 om måneden. Det er virkelig mange penge. Men det er jo før skat. En advokatfuldmægtig ligger i den gode ende og skal derfor betale ca. 50% i skat. Det vil sige, at selvom du tjener 50.000 kroner om måneden, så ender du kun med at få 25.000 af dem selv.